FK Haugesund jobber febrilsk med å forsterke laget frem mot neste helgs seriestart mot Strømsgodset. Tirsdag og onsdag sikrer klubben seg underskriftene til danskene Benjamin Tidemann Hansen og Mikkel Desler. Duoen føler de har kommet godt i gang i klubben. Ja, men det synes jeg vi har. Det har vi er blevet taget godt imod alle, så vi er kommet udmærket på plads indtil videre. Hvad er første indtryk af klubben? Det er en rigtig fin klub, hvor der er et rigtig godt sammenhold og en klar idé om, hvordan man gerne vil gøre tingene. Virker som nogle rigtig gode drenge. Er kvaliteten på fodbolden som forventet, eller? Ja, det synes jeg, det virker til at være et rigtig, rigtig godt niveau, hvor folk de går til stålet, så det er fedt. Hvordan ser dere på muligheten til at blive med at starte i Drammen næste vecka? Det håber man jo altid på, at man kommer ind og spiller og kommer over hurtigst muligt i startelveren. Men vi har et godt hold, så vi skal gøre vores ypperste for at komme ind, og så gøre det godt. Ja, hvad er første indtryk af de to nye danskerne? Jeg synes, de har, om ikke andet, bidraget med et smukt sprog. Kommer og snakker en fantastisk form for fynsk dialekt, så det har været en fornøjelse at få lidt mere fynsk ind i garderoben. Nej, udover det, så synes jeg, de har leveret et fint førsteåndsindtryk. Begge to gode drenge, som arbejder hårdt, er ydmyge, og som forsøger bare at gøre deres til, at træningerne skal forløbe fornuftigt. Det går rygter om, at FKH jagter på en dansk angrebsspiller, og det bliver mere dansk i garderoben nu, kanskje? Ja, det skal jeg ikke kunne udtale mig om, men ja, det ved jeg ikke. Bare kom med alle de danskere, vi kan.